Nu begynder jeg med endnu en video i dag, og skal vi endnu en gang spille noget mere Hogwarts Legacy. Men ja, vi skal i gang med noget mere Hogwarts Legacy. Vi skal ned her. At de der seje trapper. Rebellion. Den flyver nedunder, men det skal vi ikke lige nu. Vi skal fortsætte ned. Og herhen, hvad skal vi sommeren? Okay, vi skal sleep her. Ja, ja. Yeah. Men jeg prøvede at optage i går, som sagt. Og vi skal snakke med profet, eller... med en eller andet. Hello again, Mr. Moon. I was hoping to see you again. Hello, Ken, Mr. Moon. Jeg har ikke set ham før. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting to meet him. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Oh, jeg hader min næse. Wow, hvad sker der nu? Men det var på at sige, at jeg var i gang med at optage en video i går. Nå, det bliver til vinter nu, fedt. Tror jeg. Eller hvad? Fem, som er hvad? Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart. Jeg ved ikke, hvad vi skal, men vi skal følge ham om os. Ja, du siger så meget. Jeg kan ikke få lov til at lave min intro ordentligt helt ærligt. Hvad er det for noget fusk? Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demigods. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Aha, der var en fame flu, vi fik. Used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I am. Suspicion as to the scoundrel or scoundrel. Ja, hvor skal vi hen her, mester? It is my hope that they will slip up and reveal themselves. Det er sjovt, aldrig... statues disappear. Ooh, der er en kiste. I need your help in removing the statues. Why me? Vi skal bare følge dig. Ja, hvad så? Men imens vi lige går efter ham, så... er det det der med lock? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Duties? I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew Mr. I could Moon. Count on you. Mr. Moon. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? Han ser noget gammel ud. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alohomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh! I sense you're a bit like me when I was your age.
rich. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Yeah, okay. You'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Good luck til hvad? Thank you. Wow, det er noget af en... Okay, den var faktisk nem nok at låse op, den her. At lære at låse op, hedder det så. Jo, unlock. Skal vi låse den første dør op? Hello, Hamora. Hvad er det, jeg skal kigge efter? Jeg fatter det sted. Ikke ligesom tjør... lad mig se, hvor skal den være? Hvordan ved man det? Nå, jeg tror jeg ved det. Ude for hvad der passer sammen, eller hvad? Nej. Hvad? Det fatter jeg ikke. Hvis der er nogen, der ved, så skriv det, jeg gør det. Okay. Well done. You're in. Remember, use a disillusion. Han synes, jeg er god, eller hvad? No one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. I have a few questions about the demigod statues. Demigods. Just hearing the name sends chills down my spine. Oh, very well, if you must. I have nothing more to ask. Come and see me once you've found the two moons. Come and see me when you've found two moons. Hvad snakker? De må ikke... ja, en seddel, hemmelig seddel, men nu kan jeg snakke, mens vi gør det her forsigtigt, selvfølgelig. Kan jeg... snige mig forbi her? Ja, det kunne jeg. Det var en til videre. Hvad er det for noget skrald, jeg får? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. Yes, well, it's still early. Man. Perhaps they'll improve. Ja, du kan godt igen. Tak. Lad mig se, hvad gør vi så? Nå, jeg skal nok have levitate på mig, eller er det levitate? Lad os lige få den... Lige nu bruger jeg ikke den der. Lumos. Altså, står der nogen her, eller gør der ikke? Men den person ser intet. Come on.
det der kan vi ikke bruge til noget, så skal vi bare op ad den. Det er bare det her, der irriterer mig. Det var nok ikke særlig smart, var det? Kan du ikke gå et andet sted? Tak. Det er jo ikke et andet sted, det er jo lige... Ej, seriøs. Hov. Hvad skal... Ej, går du aldrig videre? Det er jo fra, seriøst. Så kommer jeg da aldrig op af. Hvis jeg skal... Oj. Jeg skal op ad den. Er der ikke noget, vi kan distrahere personen med? Nu kommer vi jo aldrig op, når personen bare står der. Seriøst? Lalalala, rask. Ah, men... Personen går jo aldrig videre derfra. Du kan da godt gå hernede, jeg skal bruge den trap. Kan jeg snive? Incendium. Experiments. Confringo. Vi kan også have... Nej, vi... Eller kan vi snytte trappen? Udenom, og så går den her vej ud. Er der et eller andet, man kan finde for at... Revelio. Og gøre et eller andet. For... Den her kist har vi taget, ja. Og stop maskineriet, så det kunne være, at det bliver lukket herude. Nej, der er ikke noget. Revelio. Der er ikke noget, der gør, at han går væk fra den. Incendio. Ej, hvordan...
Oh. Men hvordan får vi ham den anden væk fra den trappe? Places. Ah, ja, ja. Endelig. Nå, man super var ham. Oh. Ja, og hvad så? Ah, det var på den anden side, vi er nu. I hope there are no students in the hospital wing on account of my venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Huh. I had planned to bet two galleons on Hufflepuff. Hufflepuff? Not Ravenclaw? Åh, oh man, hvad gør vi så nu? Så skal vi bare ud igen. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Vi skal nok Back here. Hjælper det, de går derover. Oh, I suppose I should pay closer attention in the next match, if there ever is one. Hvordan kommer vi så ud her? Vi må ikke være her, det er derfor, at de står og holder sig vagt, så... Og der kan vi ikke komme ned. Kan jeg komme ned her? Oj, der står ham der. Det skal jeg nok ikke gøre. Det var dumt. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Hvordan gør vi så? Kan jeg så snige mig ned ad trappen herover? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal snige mig ned her, kan jeg det? Uden at blive opdaget af ham der og dem sådan. Kan jeg blive opdaget, eller bliver jeg ikke? Oh shit.
Oh, fuck. Revelio. Back here, Revelio. Ah, skynd mig ned, og så skynder vi os bare lige ned. Åh, jeg kom igennem det. Okay, så svært var det heller ikke. Man skulle bare lige finde ud af det. Så okay, lidt svært var det, men man skulle bare lige finde ud af... Kan jeg lave mig jeg kan nok ikke lave mig synlig endnu, kan jeg? Ikke endnu, men jeg vil slet ikke komme ind her. Åh, der står stadig en dernede i S, eller er det... Hvem er det der? Hvordan får vi ham til at gå væk? Åh nej, nu kommer han herop, eller hvad? Lalalala, vi sidder bare her. Reagerer han på det, jeg gør der, eller gør han ikke? Det... vi skal der til at komme. Hvor skal du høre der til? Revelio. Kom hen, hvor... Kan jeg bare snige mig igennem den her? Åh, det kunne jeg godt. Han var dårlig til at se mig. Ha! Taber, John. Lær det! Er der nogen hernede? Var der noget, vi lige kunne få en herovre? Ja tak, før vi går ud herfra. Jeg ved godt, det er ikke skudt det her, men flyve så det rigtige sted, så vi ikke skal bruge så langt. Tak. Jeg er godt klar, at jeg ikke må flyve, men yep. Jeg brugte lang tid på at klare det her, men det er jo så, hvad det er. Håber I kunne, at I kommer til at kunne lide den her, og håber I har set med så langt. Så behøver jeg ikke at være usynlig mere. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're nice. As fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all. Yeah, the care god. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. Vi er de søde og hjælper til, hvor der skal hjælpes. You, my friend, are a gentle person and a scholar. And I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, det passer sikkert meget godt. Night, thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Mhm. Ja, bare understood. Videre. I shall keep an eye out. I appreciate that. I appreciate it. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Nå, der er en tog kat, der bringer uheld. Åh, næsten er blevet 16. Og hvad så nu? Var det så bare det, eller hvad? Ja, det var det jo så. Og den der sol er det, jeg nærmest se på. Lad mig se. Hvad har vi så? Så vi klarer den. Så vi ikke mere... Hvad er det der? Hvad havde vi fået herinde? Vi har fået... tre nye ting. Yes, perfekt. Hvad har vi her? Jeg ved godt, jeg skal kigge alt her. Gør det, der er ikke mange, der gør, tror jeg da.
Nej. Nå, der var mere herinde. Nå, der. Var det det? Ja, det var det. Og så er der talents. Nå, hvor det går. 14, level 16. Okay, det er lige om... Det burde vi jo få lige om ikke så længe. Den gemmer vi lige til level 16. Men havde jeg ikke fået nogen... Nej... Det her... Åh, den har jeg... Så må vi lige fastføre lidt nyt sted hen, for jeg skulle lige op i det her potion, eller så noget. Eller på løbet, er det ikke i nærheden? Så, nej, det er det ikke. Accio. Revelio. Lumos. Reparo. Nej, på løbet, er det oppe i tårnet, hvis jeg husker? Eller heroppe? Hey, er det her? Hello there. Perhaps you can help me. Hello? Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following an adventure? The treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Okay. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found two maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep one of the specialized at the end of your map. Treasure map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecate's Okay, det gør vi så. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Ja, det forstår jeg så rigtig meget det. Nej, det er ikke noget det her, vel? Jeg aner ikke, hvor vi hen og løber, jeg bare lige et eller andet spøgelsested. Hvor er det, vi er henne lige nu? Det er i hvert fald... Nå, det er Room of Crime, men er det ikke... Nej, jo. Revelio. Eller hvad? Det er jeg i tvivl om, hvor vi er. Nu prøver jeg bare lige. Hvor er vi henne? Nå, nej. Revelio. Der var ikke rigtig noget her, udover herude selvfølgelig. Så... Hvor er det vi her? Tror jeg aldrig jeg har været før. Har jeg? Jeg tror ikke det er den her vej. Hvor er vi på vej? Nu tager vi! Tager vi på opdagelse sammen? Det her tror jeg ikke, I har set før. Jo, hvis jeg spillede. Hej, der er god udsigt her. Jeg har aldrig set nogen værre før.
Revelio. Sker der noget her? Det tror jeg ikke, der sker noget her. Åh, det er ondt. Hvordan? Der er spilletid at tage herop. Vi tager lige ind på mappet. Jeg skal finde den der potion, eller så. Nej, det var ikke. Var det der? Jeg kan da ikke huske alt det der, hvor det var henne. Okay, vi prøver lige at fare vildt her. Vi farer lige vildt. Nå, nej, der skulle vi ikke hen. Jo. Det var faktisk det. The daily and keys challenge is coming along nicely. Vi har et par stykker, fedt. Hvor mange har jeg fundet indtil videre? That's it. I'm making good progress with those tokens. Nope, vi har ikke flere. Okay. Det var faktisk godt at tog herop. Så. I've always said that travel broadens the mind. Nej, det er ikke her. Er det her? Nej. The map chamber. Det havde ikke noget med det at gøre, var det her? Det aner det ikke. Det er jo et stort Hogwarts-slot. Eller jeg sagde noget, ikke? Så er det bare med at prøve sig frem, ikke engang imellem. Jeg er altså ikke god til at finde rundt, hvor ting er. Nå, nej. Incendio. Hov. What are you up to now? Nej, her skal vi ikke ned til map chamber. Vi skal hvor er map chamber? Eller er det her? Er det mig, der er dårlig til at finde rundt? Seriøst, det er mig. Nå nej, det. I don't have anything for this at the moment. What? Hold. Professor, I have some questions about conjuration. Yes? Actually, I don't think I have any questions. I'm here if you do. Jeg kan til gengæld ikke prøve ikke nogen af de andre potions. Okay, jeg kan kun bruge dig nu. Ja, vi går lige ud af Room of the Cryomant. Room of the Cryomant. Hvor skal vi hen nu? Hvor skal vi hen nu? Jeg tror, vi skal til at stoppe efterhånden, men jeg må finde ud af, hvor det der potion. Hello. Hello. Hvor
er det det der potion rum er henne? Jeg fandt det da i går eller sådan noget der, jeg kan ikke huske det. Det var her, var det ikke. Alohomora. Nu kan vi lukke den her op, jo. Wow, hvordan hvis gættede jeg mig til det der? Hvordan ser man det? Det fatter jeg ikke. Revelio. Revelio. Kister over det hele. Potion. Et papir, hvor der stod et eller andet på, ja. Alohomora. Alohomora, så skal vi bare lukke den op. Vi kører bare først. Der er et eller andet. Eller hvad? Et par gamle blå handsker. Vi skulle ikke kende med katten, men nu gjorde jeg det. Den er da sød, den lille missekat. Se den lille missekat, hvor er den sød. Nå. Revelio. Det her, det var et fint lille hemmeligt værelse, jeg låste op for. Og det er ret, at kunne låse nogle af de der ting op, men den der ved jeg ikke, hvordan jeg fik åbnet. Ja, jeg... Nej, ham skal... Han vil have sikkert ikke noget, hvis vi snakker med ham. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help? Aha, han har styr på sit... I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential in my opinion. An eager, positive and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why someone would spend energy on gold, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. I'm sorry to hear that, sir. It sounds as if your experience as a student was less than ideal. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. Try to have fun today. Fit. Revelio. Det er dårligt lavet. Man ikke må hoppe ud. Prøv lige, er det dig, det er ikke den her vej? Det er bare ved professor Farfake. Jeg finder det ting. Kan man ikke komme ned her?
Prøv lige, kan vi se det der på mappet, hvor den siger, vi skal hen? Jeg ved ikke. Hvad det skal betyde, siden der er det der bum. Nå, det var her, eller hvad? Ah, a rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Nej, nu er det ovenpå. Nå, det der, hvor den flyver. Flyver hen, vi skal lige. Eller hvad er det den? Der er hvis man går. Vi er godt nok højt op nu. Nu er det da helt forkert, er det ikke? Jo, det tror jeg, vi skulle være nede. Nå. Det er derfor, jeg hader, men ikke. Jeg kan bare hoppe ud over alt. Nej, det er ikke den her vej. Revelio. Lumos. Lumos. Der mangler selvfølgelig en sommerfugls. Lumos. Ja, jeg kan ikke finde den nu, så det bliver en. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Er det en mission, der er der? Eller hvad er det? Nej, okay. There's the fountain. I'm getting closer. Jeg tager lige den her log, og så skal den her video også til at stoppe med at sige. Det er så meget mærkeligt ud, gør den ikke? Eller hvad var det? Ah, hvordan gjorde jeg det der uden at vide, hvor det var? Interessant. Okay. Hvad er det for et hemmeligt rum? Incendio. Confringo. Nå nej, det er. Levioso. Selvfølgelig Levioso. Og få et papir, tak. Ja tak. Men jo, jeg finder ud af det. Revelio. Der er ikke andet spændende herinde, end hvad jeg lige har fået.
nice to see you, my young friend. My young friend. Nice to see you, my young friend. Jeg aner ikke, hvor jeg er på skolen. Hvor er vi egentlig henne? Revelio. Okay, hvordan har jeg ikke set den før nu? Ja, ja. Okay, det der er der aldrig set. Okay, vi finder masser af sjovt spændende ting. Noget med en drage, et eller andet. Men vi What do we have here? Aloha mora. Okay, her kan jeg også slukke op. Og så er det sidste. Vi skal bare køre hele... Og så er den der, og det er easy peasy lemon squeezy, og luk de her døre op. Skulle det være et form for klasserum? Hav, hvor er det de er? Åh, der var dig der. Okay, den havde jeg ikke lige set. Og så, derovre. Må jeg ikke komme? No. Salt potion, jeg finder lige nu. Er jeg fundet hvad? Måske fire, det er nede under os et eller andet sted. Nå, det leder mig til at slutte... det for den her video, så vi ses bare i næste video. I må have det godt indtil næste gang, så husk at like og subscribe, og del og slå klokken til og alt det der. Så I får en lille tun... Til næste gang, jeg lægger en ny video ud på min... Kanalos. Aloha mora. Ej, en dør til vi kan logge op. Den tager vi lige. Nemt. Okay, det er det, jeg siger, jeg er god til det, men nu skal det også være den sidste video, så... Eller sidste dør. Eller rum. Lidt stort rum, så vi tjekke det ud. Hvad er det her? Her har vi aldrig været før. Aloha mora. Ej, okay, der er den lagt til. Den tager vi også lige. Så skal vi bare finde, hvor lokken er. Er den... Okay, den må jeg simpelthen der. Jeg ved ikke, hvad jeg er pointen med, men... jeg tror, jeg har sagt mange gange, at vi skal stoppe. Revelio. Det skal vi vist også. Er et eller andet ligegyldigt papir for mig. Og der er flere spændende ting rundt omkring. Okay, hvad er det her? Så er det en dør. Den er ikke lagt, den... Confringo! Lock 2, okay. Og vi har kun... lock 1, lock 1, 1, 1, det er nemt, det er nemt. Revelio! Hvor er der noget, sagde noget?
Oh dear. Kom her, bog. Tak. Nej, før vi kommer for meget videre, eller hvad man nu siger, ikke? Ah, før jeg gør for mange ting, så må vi hellere... Stop, der var en side til bogen. Det er ingen over ting, så ved vi det. Men ja, det var alt for den her gang, så vi ses bare i næste video. I må huske at like og subscribe og del. Og så skal du til og lidt, så I får en option hver gang. Hvor er lige lyd? Er det lækker en ny video, så vi ses bare i næste video. Hey, jeg tør op!